Yeah, man. Okay. Come on. Hvad så? Skal du ikke have en af mors pandekager? Hun har lige lavet en helt stak. Ej, jeg har så mange tømmermænd. Det var så grineren i går. Ja. Hvorfor har du blod på skoen? Det tror jeg bestemt. Altså, det må jeg håbe. Velkommen til. Det er godt at have det. Sodavand. Og så har du tømmevand. Det kan være hårdt i går, eller hvad? Jeg går da op og køber noget. Ja. For sent. Hvad så? Var du ude at feste med vennerne i går? Var du i gang inden? Jeg var faktisk egentlig, at vi drak bare en øl. Hvad så, var det en vild aften? Jeg var så fucking stiv. Okay, sygt. Ja. Var du så varm i går, eller hvad? Nej, prøv at han ses du ikke med hende der? Åh, ja, med din der. Prøv at glemme det der. Prøv det her. Jeg dansede med så mange piger i går. Hvad lavede du i går? Hvor stiv var du? Jeg var også bare sammen med vennerne. Ud og drikke noget. Bare drenge? Der var ikke nogen piger? Nej, det var bare en stille og rolig drengeaften. Stille og rolig. Nå, vær. Prøv at du er den eneste for mig, det ved du godt. Stop det der. Din far og jeg, vi var... Vi var bekymrede, da vi kom hjem her til morgen. I gangen, der står din sko med sådan en rød plet på, og det ligner blod. Det er ikke noget med stofferne. Og vi kører bare joints på joint på joint. Okay. Du kunne knap nok nå at færdiggøre den ene, for du var ny. Vi er blevet tilbudt af nogle af mine venner. Men jeg sagde nej. Har du været i slåskamp? Jeg stoppede faktisk en slåskamp i går. Jeg forstår faktisk virkelig ikke, hvorfor nogle mennesker vil jeg udtrykke sig med vold. Altså kom nu, vi lever i det 21. århundrede. Altså hvorfor har du brug for det overhovedet? Man kan derude være din tilgangsmetode, at du har brug for at slå nogen i hovedet. Bare fordi du ikke har den samme holdning. Prøv, jeg smadrede en eller anden gut i går. Hvad? What? Var du oppe at slås? Jeg smadrede en eller anden gut. Okay, men det er ikke rigtigt. Har du taget en gut? Kom on, mand. Ja? Man kan ikke se noget på dig. Overhovedet ikke. Prøv at kigge her. Prøv at se der. Det er fucking hans blod. Okay. Shit. Fint nok. Hvad skete der? Hvordan er det så lige, du har fået blod på skoen? Åbenbart, så en af de piger, jeg dansede med, havde en mega jaloux kæreste. Han havde så set os stå sammen, og vi var begge to påvirket. Det kom sgu lidt op til os. Du har lige sagt, at der ikke var nogen piger. Påvirket af hvad? Det der ligner noget for et glas rødvin. Ja, jeg kan godt tænke, hvad du mener, ikke? Ja. Ja. Altså, kom. Jamen, altså planen var jo også bare, at vi skulle ud og have en øl og drenge. Og så lige pludselig begyndte jeg at bestille shots. Og du, altså, du kender på Floor, så... Ja, jamen... Så står man bare mega tæt sammen. Og der var en, der puttede noget i min drink.
Det er jeg sikker på. Altså, jeg bliver fucking drugged. Nej. Og så sejler det hele bare. Og så kom ham der gutten hen og skubbede til mig. Men bare rolig, altså jeg er okay nu. Mm. Vi fandt ud af det sammen. Hver tid så fucking stiv. Og så siger jeg bare, bang! Hvad er skub på det? Ja, skub på det. Også selvom det ikke er øl. Ja.